leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Vaden. Vaden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. Bror.
Bror. Bror. Kontroller. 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 Klasse. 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 Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
hår. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed.
Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. Over. Over.
Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. Fantastiske.
Fantastiske. Fantastiske. Række. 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 Bygning. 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 Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. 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 Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet.
Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller.
videnskabsmand, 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 engel, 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 engel. Eksempel, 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 soldat, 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 soldat. Fremtid, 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 natur, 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 natur. Plante, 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 respekt, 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 respekt. Vil, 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 vil. Websted, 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 websted. Videnskabsmand, videnskabsmand, engel, engel, eksempel, eksempel, soldat, soldat. Fremtid, fremtid, natur, natur, plante, plante, respekt, respekt. Vild, vild, websted, websted, rose, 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 rose. Billet, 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 billet. T-shirt, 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 t-shirt. Størrelse, størrelse, størrelse,
Størrelse. Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 HR. HR.
HR. HR. Løbetur. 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 Sæbe. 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 Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Løbetur. Løbetur. Sæbe. Sæbe. Kage. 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 Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig.
skrig, støj, støj, Gud, Gud, flittig, flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende, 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 banan, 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 banan. Modig, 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 dygtig, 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 dygtig. Heldig, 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 tør, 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 tør. Tone, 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 snedækket, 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 snedækket. Solerig, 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 solerig. Rejse, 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 rejse. Blæsende, blæsende, banan, banan, modig, modig, dygtig, dygtig. Heldig, heldig, tør, tør, tone, tone, snedækket, snedækket. Solerig, solerig, rejse, rejse,
Purdi. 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 Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Purdi. Purdi. Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Løber. Løber. Løber.
Løber. Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. Grund.
Grund. Grund. Som. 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 Vælge. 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 Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi.
Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning.
Dronning. Dronning. Dronning. Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Net. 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 Net.
berømt, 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 venstre, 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 lige, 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 kontor, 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 stolpe, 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 i løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af, bygge, bygge, brun, brun, klar, klar, net, net, berømt, berømt, venstre, venstre, lige, lige, kontor, kontor, stolpe, stolpe, i løbet af, i løbet af, væk, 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 langt, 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 i nærheden, i nærheden, i nærheden, i nærheden, rund, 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 antyder, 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 mens, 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 sinde, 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 imponere, imponere, imponere,
Imponere. Postkort. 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 Jernbane. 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 Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sende. Sende. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge.
Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Fordi. Fordi. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse.
Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. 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 Stærk.
Gul. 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 Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. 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 Lilje. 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 Marked. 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 Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Yay. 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 Fangst. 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 Øer. Øer. Øer.
øer punkt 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 undersøgelse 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 rik rik sælge sælge mestre mestre vend tilbage vend tilbage ejer ejer jage jage fangst fangst øer øer punkt punkt undersøgelse undersøgelse overlevelse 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 hale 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 sammen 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 tabe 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 sikker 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 dyrt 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 halt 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 kommunikere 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 bevæge sig bevæge sig bevæge sig bevæge sig spørgsmål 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 overlevelse overlevelse hale hale sammen sammen
Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden.
siden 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 ben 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 sitte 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 skubbe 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 teleskop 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 ned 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 legetøj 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 jorden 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 blå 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 flyde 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 siden siden ben ben sitte sitte skubbe skubbe teleskop teleskop ned ned legetøj legetøj jorden jorden blå blå flyde flyde udenfor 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 romskib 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 mærkelig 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 blød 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 blød
sky, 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 skade, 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 skade. Internetside, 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 internetside. Procent, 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 procent. Lys, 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 lys. Hvid, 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 hvid. Udenfor, udenfor. Romskib, romskib. Mærkelig, mærkelig. Blød, blød. Sky, sky. Skade, skade. Internetside, internetside. Procent, procent. Lys, lys. Hvid, hvid. Hoppe, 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 hoppe. Ein, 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 ein. Jord, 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 jord. Særlig, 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 særlig. Glinte, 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 glinte. Også, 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 også. Andet, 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 andet. Cirkel, cirkel, cirkel,
Cirkel. Tegneserie. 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 Skjule. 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 Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. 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 Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyder. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge.
Tikke. Tikke. Betyder. Betyder. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Maskot. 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 Opmuntre. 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 Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed.
Begivenhed. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. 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 Sag. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Søvnig.
Vej. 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 Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Stuff. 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 Höra. Höra. Höra.
Høre. Rådgive. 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 Prøve. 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 Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve.